Og skal der forkode deres trofaste nyhedsvært, Max Mønster, det er netop lige kommet ind, at man nu kan nominere til Guldtuben 2018. Så hvis du ender at nominere, så skal det være nu. Nu til de andre nyheder. Kan man få en hel tennisketcher op i røven? Max, har du hørt, hvad der er sket? Nej, det ser ud til, at vi skal lave en Min stemmer til Guldtuben. Hej, hej, hej. Hvad? Det er min video, det her. Hej alle sammen, og velkommen til endnu en god video. Endnu en god pædagogisk video. I dag, nej ja, der skal vi ind og stemme. På til Guldtuben 2018! Altså, det er jo ikke sådan at stemme, men vi skal ind og nominere. Ja. Nej, vi skal ind og stemme til, hvem der skal nomineres. Ja. Dem, der bliver smrøbt op, og så måske vinder de. Ja, yeah, whatever. Så Naja, jeg skal lige starte mit lort op her. Så kører vi. Så nu skal vi ind på... Hvad fanden skal vi ind på? Det hedder Gurti Gris. Nej. Guldtuben 2018. Så hvad fanden skal vi her? Stop dog. Nej, hvad gjorde jeg nu? Godt så fuck nøje med det der lort. Log ind. Kan man så logge ind alt muligt fis? Kan man så logge ind via Facebook? Vi har allerede inde, Naja. Vigtige informationer omkring nominering og afstemning til Guldtuben 2018. Bla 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 bla. Hvad fanden er det? Årets video. Lad det være, jeg lige trykker på den. Årets hvide årskaber. Årets hvide årskaber. Årets videoskaber. Hvad er det? Jeg ved ikke. Gå til den videoskaber, som accelererede på digitale medier i år. Ved for eksempel at levere video i høj kvalitet, have en unik interaktion med seerne. Du. Out later. Være nytænkende og eller skabe underholdningsværdi ud over alt det sædvanlige. Fuck, man. Jeg fandt ikke noget af det der. Der er alt for mange fine ord og sådan noget. Okay, jeg prøver lige at læse det igen. Okay. Anna Hemmings. Hvad? Anna Hemmings. Anna Hemmings? Mener du Anders Hemmingsen? Ja. Yeah. Okay, hvem stemmer jeg på? Alexander Husen. Men har du hørt om ham der... hvad hedder nu? Han er sådan en rigtig god YouTuber. Max Mønster eller sådan noget. Han kan også godt vinde den. Eller Naja Mønster. Hun er faktisk også... Nej, jeg har hørt, hun er en taber, så... Jeg ved det. Nej. Hallo. Jeg siger her. Alexander Husum, han har sgu haft det godt år. Alexander Husum, min damer og herrer. Jeg skriver næst. Godt så. Årets video går til en videoskaber for en bestemt video, som stod over alle andre i forgangne år. Vinderen har skabt et stykke enestående indhold, der har været exceptionelt, originalt, underholdende, tankevækkende, dramatisk, vedkommende og eller forbilledeligt. Hvad er det for nogle fine ord, Naja? Godt så. Årets video. Det er nok Morten. Det er sgu ikke Morten. Hvorfor er det Morten? Altså, jeg synes, han der, den der, Nå, ja, den. Bare sig, hvad den hed. Nå, men det kan jeg ikke huske. Hvad handlede den om? Det kan jeg heller ikke huske. Ej, men hvor det... Men jeg ved, hvor fint det er. Ikke mere mælk, kan du huske den? Der er ikke mere mælk. Kan det ikke være vores video? Der er... Hov. Ups. Der er ikke mere mælk, ikke mere mælk. Så, Naja, den næste her, den jeg ser nemlig ikke Beauty og Fashion, så den tænker jeg, at du kommer til at overtage Naja årets Beauty og Fashion, fordi den har jeg simpelthen ikke set på. Går til den videoskaber, der giver det bedste råd inden for Beauty og Fashion. Hvem ser du, når du skal se sådan noget make-up-vis noget? Så ser jeg Julia Sofia mælk. Der er ikke mere mælk. Årets gamer. Ingen af os er sådan gaming, vel? Nej. Men jeg synes, der er en person, som... Jeg ved, han streamer lidt og sådan lidt. Jeg ved, han streamer, hvor han sådan spiller Fortnite eller sådan noget. Jeg ser hans video, hvor han reagerer på ting, og det er ret grineren. Og jeg tænker nemlig på Marcos HD. Kender du ham? Jo. Godt så. Årets Rising Star. Jeg har egentlig tankerne. Ved du hvad Årets Rising Star er? Årets Rising Star går til den videoskaber, som har gjort gode fremskridt her i år. Det må ikke på os selv. Jeg tænker, at det... Ja, vi er blevet enige, det er mig. Jeg tænker, at den går til min gode makker, Robin Rasmussen. Jeg synes, han har gjort det rigtig godt i år. Og hvem er han? Det er Robin. Robin! Nå, okay. Med krøller.
Årets humor. Det er vi egentlig. Det er Morten. Hallo, det er Morten. Vanlig. Han laver så sjove videoer. Hallo. Men jeg vil stemme på Morten. Jeg synes, der er en, der har gjort... M-O-R-T-E-N-Morten. Jeg synes, der er en, der har fået mig til at grine i det her år her. Og det er Spørg Kasper. Hold den nu op. Sten, saks, papir. Sten, saks, papir nu. Sten, saks, papir nu. Nu. Den går til Spørg Kasper. Beklager Morten, men jeg kan også se, at du ikke har stemt på mig i en eneste kategori. Heller ikke mig. Og han har ikke stemt på dig. Så Morten? Fuck dig. Spørg Kasper. Ej, for helvede, ikke Spørg. Ej, nej. Så den går til Spørg Kasper. Så ja, lad os gå videre nu. Ah, der troede du lige var Spørg Kasper. Nej. Hvem tænker du på nu, Naja? Over serien? Max Münster. Jeg har jo ikke lavet nogen serie. Hvem skal vi stemme på til over serien, Naja? Har du set Alexander Husum og Nicky Topgaards, hvor de smadrer hinanden og sådan noget? Jo, hvor de kører med bil og sådan noget, så kommer de over hinanden og sådan noget. Ja, roommate eller andet bil. Ja. Jeg skal tease. Nej. Ja, jeg skal tease. Nogle gange har man brug for at tømme sin blære. Nå, så er min knej lige væk, så gør jeg lige en stemme på den her. Med Alexander Husum og Nicky Topgaards med Roommate War. Så... Yes! Nej, jeg har for stemme på den. Nu er vi ved årets visuelle udtryk. Og det går til en videoskaber, hvis indhold altid er skarpt eller visuelt imponerende, hvor der brugt alle de rigtige tekniske greb for at strømligne designet og eller en unik stil. Godt så, jeg har en. Har du også en? Årets visuelle udtryk, hvad er det? Jamen, det er alt det, jeg lige har læst op. For eksempel dem, der er rigtig gode med effekter og sådan noget. Sådan noget som, når man bliver kørt over en bil, for eksempel, og sådan noget. Ligesom Alexander Husum og Nicky har lavet. Jeg tænker, at det bliver... Max Münster. Nej. Jeg tænker, at det bliver Nicky Topgaard, fordi at det... Nej. Jo, det gør det. Jo. Morten Münster. Nej. Jeg tænker, at Nicky Topgaard, fordi han er... Ja, det virker som om, han har styr på sit shit. Hvorfor har du dine briller på, mand? Oh, yeah. Den går til... Nicky Topgaard! Oh, he's dead, man. Årets teamwork, eller årets collab. Det er når flere YouTubere går sammen og laver en video. Morten Münster og ham der med fodbolden. Brian Brisse eller en fis? Ja, ham. Den hedder Jeg satte ild til Brian Brisses lejlighed. Ej, hvad er det? Ja, trykker du enter. Årets vlogger. Albert Dyrland. Det er vi alle sammen. Jo. Albert. Jo, putte. Hallo. Hallo. Det er vi blev enige. Det er Albert Dyrland. Så den vinder du Albert. Årets årets eller andet fisk medie. Går til den virksomhed / brand der bliver... Ved du hvad, nej, det gider ikke mere. Fuck this shit up. Oh. 3, 2, 1. Nominering. Så. Og I skal virkelig også glæde jer til, når guldtugen kommer 2020. Ja. Og husk at stemme, hvis I ikke har gjort det endnu. Og I må godt stemme på mig, fordi ja, det må I godt, for jeg vil rigtig gerne vinde. Og jeg vil rigtig gerne nominere, så I må rigtig gerne stemme på mig. Okay, nu har du lidt snakket. Skal de stemme på mig bare hele tiden? Den her video, vi har alligevel lige filmet i en halv time. Jeg ved ikke, om den bliver nok for kort ned, men vi har alligevel lige filmet en halv time for at filme det her fis her. Naja, hvad du laver? Nominere på mig! Tusind tak, fordi I så den her video. Vi ses i næste video. Smid like, subscribe, hvis du ikke er subscribet. Følg min Instagram. Subscribe, den står, hvis I ikke ved det. Følg mig på Instagram. Det står et eller andet sted. Måske nede på skrivet, jeg ved det ikke. Gør et eller andet. Vi ses. YOLO swag. Må jeg lige hurtigt? I må godt følge mig ind. Nej. Hvad sker der? Det er fremtidig Max her. Cirka et par timer længere ude i fremtiden. Det er mørkt nu. Jeg glemte lige at sige nogle ting. Jeg vil efterlade et link ned i beskrivelsen til, hvor I også kan stemme til guldtuben. Jeg synes, I skal selv bedømme, hvem vi vil gå ind og stemme på. Hvem I føler, der skal stemmes på. Og ikke bare gå ind og se, hvad de her, hvad alle os andre YouTuber vi gør. Og så bare stemme efter det. Fordi at, ja. Gør det, som I selv vil. YOLO swag, ikke? Og med det sagt, så må jeg have en fortsat god sommerferie. Hvis I har sommerferie. Jeg har i hvert fald sommerferie. Men til jer, der har sommerferie, I må have en fortsat god sommerferie. Og ja, vi ses i næste video. Vel.